I SQ Coaching arbejder man også med de 7 elementer til spirituel intelligens, og der starter man med centrering. Det at være i sit eget centrum, det at kende sig selv og være hjemme i sin egen krop. Man kender ligesom sin afgrænsning, sit eget space, sit eget rum. Man er i balance i forhold til, hvad skal vi kalde det, kendskabet til en selv, og hvor står jeg egentlig henne i verden. Ikke influeret af andre på en dårlig måde, men bevidst om, her er jeg i mit centrum i nuet. Og det kræver opmærksomhed, eller på engelsk awareness, som er et udvidet begreb. Opmærksomhed dækker ikke rigtigt det her begreb, men i gestaltterapien arbejder man også med et awareness-begreb, der handler om en øget bevidsthed. En bevidsthed om, hvem er jeg? Hvad foregår der rundt omkring mig? Hvorfor sker tingene? Hvornår sker tingene? Hvad er baggrund for, at folk siger det ene og det andet? Der er en masse af muligheder her for at være i opmærksomhed. Og det peger altid tilbage mod centrum igen, imod centreringen, ligesom de andre elementer også peger tilbage. Det næste element herovre, det handler om mening eller betydning. Hvilken mening tillægger vi de ting, der foregår? Hvilken betydning har det for os? Det kunne godt være, at det har en anden betydning for nogle andre, så der er også en mening bag ved meninger, eller en anden betydning, vi måske ikke ser. Det kunne også være, at der var en helt tredje mening, en højere mening, en højere betydning af det vi ser og oplever. Så er det tredje element herovre i den her afdeling, det er evaluering. Og nu kan jeg lige skrive det ud. Evaluering. Og i selve ordet evaluering, der ligger ordet value, og det har noget at gøre med værdi igen. Så hvad er det, vi evaluerer ud fra? Den her triade herovre, den kalder vi for forståelsens triade. Så det vil sige, at vi ud fra vores centrum er opmærksom på nogle ting, der foregår. Vi har en bevidsthed omkring de ting, der foregår. Vi er til stede. I særdeleshed i en coaching-situation er det jo rigtig vigtigt, at man er fuldt til stede med det, man nu det, der er brug for i situationen. Og at vi er klar over, hvilken mening det har. Vi er også klar over, at vi ikke ser hele meningen, men at andre også kunne have en mening, og der kunne være en mening, vi slet ikke har set endnu. Og det er det der med at åbne for muligheder, frem for at være blokeret og låst. Så åbner vi altså mulighederne. Og det kan man blandt andet gøre ved at kigge på de blokeringer, der eventuelt måtte være, og opløse dem, så vi kommer videre. Og det fører så videre til evalueringen. Hvordan ser vi egentlig på det? Hvor kommer vores holdning og mening fra? Så hvor er værdien i det, vi så forstår? Alle de her ting, dem tager vi med tilbage til vores centrum. Og så går vi over i det, der hedder handlingens triade. Handlingens triade, der har vi allerførst vision, som ikke har at gøre med visualisering som sådan, men har at gøre med, hvad er det nu, jeg ser? Hvad er det, jeg ser, at jeg kan gøre? Og det fører videre til det næste element, som er manifestation eller projektion. Det vil sige, hvordan får vi så det til at blive en virkelighed i vores verden? Og der er vi ofte igen nødt til at kigge på, hvad er det, der blokerer os for at nå det, vi gerne vil. En ting er at nå mål, en anden ting er formål med at nå de mål. Og det er en proces, der hele tiden foregår og hele tiden bygges op. Og der handler det meget om at være til stede i sit centrum, være til stede i nuet, og ikke være i fortid eller i fremtid. Fordi når vi er i fortid og fremtid, så er vi ofte reaktive. Det vil sige, at vi reagerer på vores følelser frem for vores, hvad skal vi kalde det, højere fornuft. Det sidste af elementerne herovre i handlingstriade, det er vision. Og det lyder sådan lidt højdragende, men det handler om formål, og det handler om værdier. Så igen, så peger det hele ind imod centrum, sådan at vi får integreret det hele
og så kan vi lave en otidsbevægelse ud af det, så at det er noget, der ligesom foregår i uendeligheden, i en konstant bevægelse, og som hele tiden peger ind imod vores egen centrum. Og jo mere vi får den bevidsthed ind, jo mere vi vil være i stand til også at hjælpe andre og udfolde de her ting til gavn både for os selv og for andre mennesker.